Ja, det er da nu, det skal. Skyd for helvede. Okay, fisker 1-0 til dig. Nu stikker han af. Målet det er helt frit. Det er sidste sport. Ja. Prøv at se, det ser fedt ud, ham der dommerne, han er styr på. Det har lavet. Ja, det ser der ud, ja. De sagde der, han ligger bare nede og sprætter rundt. Det var scoret der, det gør det sgu. Det er noget. Jeg har ikke tænkt mig det. Nej. Det skal være i kysten. Tænk ikke, det er stank helt vildt. Jeg lugtede godt. Så... Det lugtede nu. Ja, men der var så også surfglas nu også. Hvad er det? Ja, Steffen havde, der var han selv, der var surfglas, det så også fint. Der var lige sådan lige... Hurtigt. Ja, ja. Den der halv, jeg var inde oppe i Frederikshavn, den er lige noget større. Den er sat stor. Der er også rigtig meget Martin, vi stod i. Ja, det er rigtigt. Og de ligger faktisk ikke langt derfra.